Og for det... Ja, jeg er klar. Jeg kan måske synge en sang. Jeg vil lige høre dem i chatten, skal jeg ikke gøre det? Om de kan skrive, om de kan høre os. Ja. Der er 16 inde nu allerede. Nej. Jeg siger bare, at skal jeg spørge dem om chatten, måske, om de kan se det. Altså når det kommer til? Ja. Jo, det kunne måske gøre. Der er et fantastisk skønne mennesker på. Og det fungerer som det skal, det hele. Hvor er det smukt. Det fungerer. Så kan man se de flotte boksehandsker i pink farve. Det kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig. Og er det snart ved at være tid. Så jeg sidder og snakker. Og vi har, jeg ved ikke om vi skal synge en sang, mens folk kommer på. Og det var der Sig, der var en edderkop, der sad på mig. Nej, det var det ikke. Og var det det? Det var bare en nullermand. Og vi sidder og venter spændt på, at alle er på. Og så skal vi tage i gang med et fantastisk live webinar. Der er ingen tvivl om, at det nok skal blive sjovt. Og ja, vi kører det bare igennem. Har lidt sjov og ballade. Klokken er nu 7. Og vi kan se, der er 35.000 mennesker på. Det passer ikke. Men der er nogen på. Og det er altid rart at se. Hvor er det skønt. Og vi venter lige lidt for at se, om resten ankommer til destination. Ja, det skal nok blive et spændende webinar i dag i hvert fald. Og kan I høre os derude? Ja, vi må jo håbe, I kan høre, I kan høre os. Det går vi stærkt ud fra. Altid, nu må vi se. Altid lige skrive i chatten, hvis det er, at man har lyst til det, om I kan høre vores skønne stemmer. Men ellers, så lad os begynde på webinaret. Skal vi ikke gøre det? Lad os komme i gang og få skudt hul på satanen. Ja. Og i dette webinar, der kommer vi simpelthen nærmere på, sådan tæmmer du dit indre sukkermonster og får energi, glæde og overskud i hverdagen. For altid. For evigt altid. Mit navn, det er Louise, og jeg er uddannet life coach. Og ved siden af mig har jeg... Jeg hedder Morten, og jeg er uddannet personlig træner og kostvejleder. Og så har jeg også en lille hobby som superhelt ved siden af, men det tager vi en anden gang.
Og vores mål for jer skønne mennesker i dag, det er, hvordan I bedst kommer af med jeres sukkerafhængighed og går herfra med styrke og gå på mod til en ny og fabelagtig livsstil, og så få kvalt det der satans sukkermonster en gang for alle, for det kan I helt sikkert. Så ind i skabet med det sukkermonster, og så giv den en Snickers i ny og næ, så skal det hele nok gå. Og hvis du bliver til slutningen og hører hele webinaret igennem, alle vores ord, og du bliver hængende, så vil vi rigtig gerne præsentere den fantastiske og bedste gave, vi kunne give jer, netop at slippe jeres sukkerafhængighed. Så det er vigtigt, at I bliver hængende, og så hør godt efter. Og få nu sat telefonen på lydløs og luk ned for Facebook og diverse sider, man nu har kørt ved siden af, fordi ellers kommer min dejlige bodyguard The Rock på banen, og så giver jeg en ordentlig røvfuld, så hør nu ekstra godt efter, I skønne mennesker derude. Men allerførst, så vil vi gerne lige fortælle lidt om os, hvem vi er, og hvorfor vi ved så meget om emnet. For 13 år siden, der mødte mig og Morten hinanden, og det var lidt kravsør med syndromet. Morten havde et skjult stofmisbrug, og sammen med min angst og kraftige social fobi, levede vi på en måde sammen, men så alligevel hver for sig med vores egne problemer. Ja, og jeg levede jo mit liv med fuld fart frem i sus og dus, troede jeg. Jeg vil nok mere kalde det snus og dus, kan man godt sige, fordi at jeg var meget, meget på stoffer i hele 15 år af mit liv, og det er fandme lang tid. Det er fandme for lang tid. Og jeg må indrømme, at jeg følte mig rigtig meget pinlig og dårlig samvittighed over at se livet gå mig forbi, over at se gamle venner og andres liv bare fortsat derudad, og de fik også familier, og de levede deres liv, og for mig, der stod tiden jo bare stille, fuldstændig stille, og det gav mig faktisk endnu dårligere samvittighed, og gjorde, at jeg tog flere stoffer, og blev ved, og kunne bare ikke stoppe mig selv, og ikke engang en blodprop i mit ben kunne stoppe mig, og jeg tænkte bare, hvis jeg skulle nå at have en chance for et liv, så skulle det simpelthen være dengang lige nu, og hvis jeg skulle have en chance for overhovedet at komme videre, ja, ellers ville jeg simpelthen dø, bogstaveligt talt, altså det er ikke engang løgn. Og så kom der jo et fantastisk ultimatum fra min dejlige kæreste Louise, og det var, at det skulle være nu, at det skulle være slut, ellers kunne vi simpelthen ikke have et liv sammen. Og endelig fik jeg sparket sådan en lille gnist af håb ind i mig selv, og tog den hårde vej, simpelthen bare fra stoffer, og så til hård træning og god kost, og det var en lang rejse, men det bedste ved det hele var, at jeg fik en helt anderledes liv, og jeg havde samtidig jeg har altid haft en passion for Hollywood skuespillere og deres body transformation, så jeg tænkte bare, jeg havde en idé om, jeg skulle bare ligne Bane, karakteren for Batman, hvordan Tom Hardy, han havde kæmpet sig op og lignet den der, han gør i filmen, og det fik mig virkelig til at give mig et ordentligt spark bag i og forvente det hele rundt til en ny og fabelagtig livsstil. Og jeg må indrømme, at jeg også er utrolig bare taknemmelig for at stå her i dag og være i live og kunne give min forståelse for diverse afhængigheder videre til andre. For rigtig mange mennesker, de kunne godt bruge noget hjælp, og det handler også bare om at lære at spørge om hjælp, for det er netop det vigtigste. Det er at lære at spørge om hjælp, fordi det ændrede mit liv, og nu træner jeg 6 gange om ugen og spiser rigtig sundt, og jeg ser det faktisk ikke som en forfærdelig ting, at jeg har mistet så mange år i mit liv, fordi jeg tror faktisk på, at det er skæbnen, at jeg skulle opleve en så forfærdelig og hård tilværelse, og det har jo gjort mig til den, jeg er i dag, og jeg kan tydeligt mærke, at det er mit kald at hjælpe andre videre for diverse afhængigheder, da jeg selv har oplevet at være helt nede på bunden, og nu har jeg rejst mig til at være den, jeg ønsker at være i dag. Og i dag føler jeg mig faktisk lidt som en superhelt, men det er efter min egen mening. Så det er dejligt. Ja.
Og i mit tilfælde, der oplevede jeg nogle ting i min opvækst, som gjorde, at jeg efterhånden havde mistet lidt troen på de gode i mennesker. Og mit forsvar til det var, at jeg simpelthen tog mit liv, og så levede jeg det igennem et computerspil. Jeg satte mig foran computeren, og valgte at leve mit liv dag ud af dagen foran den. Og det var også her, at mit sukker faktisk forbrug steg, fordi det var meget nemt og tilgængeligt at leve ved computeren. Så skulle jeg ikke gøre så meget jo. Og så her ved den computer, der skabte jeg simpelthen den her elverpige, den her elverkvinde på en rollespilserver. Og jeg begyndte at leve mit liv igennem hende. Det vil sige, at jeg fik venner, og jeg havde noget samspil, og jeg fik noget bekræftelse simpelthen igennem hende på den her server. Og så en dag, så blev min elverkvinde kåret til den mest eftertragtede og populære på serveren. Og først så blev jeg jo helt vildt glad. Men så slog det mig. Hvorfor kunne det her ikke være mig i virkeligheden? Hvorfor kunne det ikke ske i virkeligheden, at jeg fik den anerkendelse? Der var jo sådan set intet galt med mig, eller min personlighed, eller mit indre væsen. For det havde jeg jo sådan set lidt fået bekræftelsen og accepten for de her folk på serveren. Og netop vil jeg sige, at min karakter fik den her kåring. Og det var simpelthen starten og begyndelsen på mit selvværd. Jeg var og er super taknemmelig for den her rollespilservers anerkendelse. Men jeg begyndte nu at stykke mere. Jeg vil jo gerne leve i den virkelige verden. Jeg vil gerne ud og have de ting, jeg havde på den server, det vil jeg have i den rigtige verden. Og så derfor begyndte jeg at sætte mig nogle ønsker, simpelthen nogle mål. Og det var både indre og ydre mål. At jeg ville have selvtilliden og selvværdet. Og jeg ville også modificere, hvad kan man sige, sådan at jeg var sådan set glad for at se på den person, som man så i spejlet. Og jo mere selvbevidst og jo mere selvværd jeg fik, og jeg forsøgte lidt at lede over nettet for at finde alle de her udviklingsmeditationsting, der begyndte jeg jo langsomt at se mere omkring mit liv sammen med Morten. Og jeg så, at jeg følte faktisk ikke, at nogen af os fortjent at leve de liv, vi havde på daværende tidspunkt. Vi har da fortjent noget mere end det her. Og jeg mente, at jeg havde også fortjent mere. Så jeg sagde simpelthen til Morten, at enten så kunne vi gå fra hinanden, eller også så skulle han stoppe med hans stofmisbrug, tage min hånd, og at vi sammen skulle ændre vores liv til det bedre. Og det vi rigtig gerne ville. Og de her ting, vi ønskede ud af livet. Og så samtidig med, da vi kom længere hen, så blev vi også forældre. Ja, for delen da. Og der kom jo den der lille fantastiske trold. En lille fantastisk trold til verden og infiltrerede vores skønne liv. Og med det, der kom der også nye bekymringer og nye værdier. Og så begyndte man virkelig at tænke over, hvad der var vigtigt i livet. Ja, og hvor vigtigt det er, at hvad vi gør ved os selv, det ser vores børn jo. Så hvis man ønsker godt for sine børn, så skal man også huske, hvad man gør ved sig selv. Børnene, de hører jo ikke, hvad det er, du siger. De lærer af, hvad du gør. Og det var også den styrke, vi fandt i at være et forbillede. At det simpelthen var motivationen til at huske vores egne handlinger, og hvad vi egentlig gør ved os selv. Så vi mener, at det her ikke er en umulig ting. Vi mener, at de gyldne ord, alle kan komme ud af sin afhængighed. Og alle kan tæmme deres indre sukkermonster. Og alle kan finde sundere alternativer. Og at alle fortjener virkelig at slippe ud af afhængighedens klør. 100%.
Men helt ærligt, vi ved alle sammen godt, den chokologiske del, den bliver jo rigtig svær. Og det, vi ved jo alle sammen godt, at sådan, når man lige skal tænker på en plade Marabu, ikke, den smager jo bare mums. Altså, mums siger jeg bare, selvfølgelig gør den det. Og det var helt klart også en udfordring for os. Vi synes, at det var rigtig svært at finde rundt i den jungle af madvarer. Selv når vi spiste noget i den gode tro, at det var sundt, så var det alligevel fyldt med sukker. Og så følte vi ret meget nederlag og tænkte, at så var det også lige meget. Og det skal jo helst ikke ske. Og rejsen, den var jo lang og hård. Og med alle de informationer, som findes derude jo, på de sociale medier, og det er ikke altid lige nemt at finde hoved og hale det hele. Og med vores erfaringer, der har vi jo så gjort det, at vi har kogt det godt og grundigt ned til, hvad der rent faktisk virker. For vi har selv klaret den hårde rejse ud af sukkerafhængighed og nikotin, koffein, gaming, piller, stoffer og sociale medier og hvad der findes derude. Netop alt sammen og det hele. Men en ting er sikkert, at vi har sluppet dem alle sammen, og vi lever fuldstændig frit nu. Og vi kender også rutinen for, hvad en afhængighed rigtig er, helt inde til knoglen. Og det efterlod os balanceret. Og vi fik man får mere motivation. Og jeg fik et vægttab. Jeg har tabt mig næsten 30 kilo nu. Og mere appetit. Man får automatisk mere appetit, når man smider sukker. For efter de sunde sager, lidt mere af det. Det er sukker, det kan godt korrupte en, når man skal spise sundt. Og man får rent faktisk også en glæde over frugt og fri kage. Og ja, der skulle have stået sukkerfri kage, men sukker, det kunne ikke være på skærmen, så det var det blev til. Men fri kage, eller sukkerfri kage, det er jo også lidt fri kage. Nemlig. Og overskud og energi får man også, så er der ikke så meget sving i din blodsukker, ikke også, så man ikke crasher så meget, og man får mere overskud og energi. Og man får helt klart også mindre stress. Din tålmodighed er også meget længere. Og noget af det bedste ved det hele, det er sådan set med søvnen, det er simpelthen så dejligt at kan ligge sig ned, hvad man tænker så meget, og bare falde i søvn og have en direkte god søvn. Jeg tror heller ikke, der er ret mange, der ved, at raffineret sukker rent faktisk påvirker det så meget, som det rent faktisk gør. Det gør det. Og man er også i stand til at nyde øjeblikket. Fordi når du ikke har alt det der sukkerafhængighedstanker, og dit sind ikke er fuldstændig trækker i alle mulige retninger, og så kan du rent faktisk sidde helt med dig selv, og rent faktisk nyde det, der sker lige nu. Mm-hmm. Og ingen smerter i led eller krop, for sukker er også en af de ting, som er meget inden for inflammation i kroppen, og det kan du blive rigtig meget fri for, hvis du også holder dig sukkerfri. Ja, og det indre ro. Hvis man bare kigger på de overstående, så giver det jo en form for ro i tilværelsen. Så det er jo rigtig gode ting, alt sammen. Og du kan også gøre det, og den peger direkte på dig. Altså hvis du sidder lidt skævt for skærmen, og sådan noget, og den ikke peger direkte for dig, så prøv lige at rykke dig ind og rette dig op, og så sige ordene, jeg kan også gøre det. Og så skriv det i chatten nu. Men hvordan? Det er jo ligesom der, det hele er. Hvordan skal man gøre det hele? Og vi har simpelthen taget alt vores viden, alt det vi har været igennem, og så har vi simpelthen kogt det ned til 3 hemmeligheder. Og hemmelighed 1, sådan får du superkræfter til at tæmme dit sukkermonster. Og hemmelighed 2, det er, her er den hurtigste måde at lukke og slukke for den forførende slikmund. Og så skal man altså lære at skelne mellem lyst, altså hvornår man har lyst, og hvornår det er en trang, hvornår det er afhængighed.
Og hemmelighed 3, sådan kan du nemt bryde afhængighedens mønster for evigt, uden at frasige alle de dejlige, skønne hyggeaftener, som vi også kalder fredagslik i dag, for de fleste vil jeg gætte på. Men lad os kigge lidt ned i de her hemmeligheder, og vi tager hemmelighed 1. Sådan får du superkræfterne til at tæmme dit sukkermonster. Afhængighed, det er faktisk et latinsk ord for slave af eller bundet til. Og hvis du er afhængig, så kan du helt klart relatere til det her. Da jeg var på det højeste i min vægt, og jeg var rigtig sukkerafhængig, der besluttede jeg mig oftest, at nu skulle det stoppe. Og der var især en aften. Allerede om morgenen havde jeg besluttet mig for, nu stopper jeg med både slik og kager, og nu skulle det være overstået slut. Nu gider vi ikke det mere. Så jeg tømte vores skabe, og så smed jeg simpelthen alt slik og kage i skraldespanden. Og det gik sådan set fint nok over middagen og til eftermiddag, og langt op ad aftenen også, og butikkerne lukkede, og jeg var faktisk ret stolt af mig selv, og jeg tænkte, det her det går da rigtig godt, det burde da ikke være noget problem. Men så sent om aftenen foran fjernsynet, så kunne jeg godt mærke, at jeg blev lidt urolig. Og mine tanker kørte hele tiden, hvor kunne jeg bare godt lige have en pose slik, eller lige lidt chokolade. Men jeg havde smidt det hele ud, og jeg blev ved med hele tiden at tænke på, at alt vores slik lå i den skraldespand. Men hvor havde jeg lyst. Og så begyndte mine tanker at køre lidt i, at jeg kunne da heller ikke gå hen og tage det op af skraldespanden. Kunne jeg det? Det er da for ulækkert. Det er sådan noget, gør man altså ikke. Men jeg kunne bare ikke finde ro. Jeg blev ved med hele tiden at tænke på, at det lå i den skraldespand. Og hvis jeg bare lige gik hen, det er sikkert ikke nogen, der opdager. Og ja, det var en kamp ude lige. Bare min indre kamp. Og det endte simpelthen med, at jeg gik hen til den skraldespand og tømte den, hvad jeg kunne, for slik og kager. Børstede endda lidt madrester af for andre ting. Og så spiste jeg det hele. Men det var selvfølgelig ikke noget, Morten han opdagede. Nej, jeg sad sikkert et andet sted og var på stoffer, eller hen i sofaen, så jeg opdagede ikke noget. Og det var nok også derfor, vi var lidt det uheldige par i starten. Fordi sukkerafhængighed, det giver nemlig følelser. Det giver lyst til sukker. Og hvis man er lidt trist, eller det har været en hård dag, så har man en tendens til at søge mod det. Og det giver også tab af kontrol. Og man kan slet ikke styre, hvor meget man spiser. For eksempel, så kunne man en aften måske beslutte mig for, i mit tilfælde, at ved du hvad, nu spiser jeg kun den her lille pose slik. Og så lige pludselig, så var der simpelthen tømt 5 poser. Og så tænkte jeg, hvad skete der lige der? Og man bliver ved i det samme mønster, også selvom man kan dø af det. Vi kender jo alle de der livsstilssygdomme, at du kan rent faktisk, altså det er jo rent gift, og man kan jo rent faktisk dø af det, men vi bliver ved. Og det er her, at man skal forstå, hvordan hjernen egentlig bliver påvirket af det her. Altså den normale procedure, den er, at hvis vi spiser noget, og det er lækkert, så udløses der noget dopamin, altså noget glædestof. Og det ligger centreret i vores belønningssystem i hjernen. Det er også her, at det giver lyst og motivation til at arbejde mere for at opnå den samme tilfredshed. Og når effekten falder lidt ud, altså næsten når du faktisk er færdig med at spise det sidste, så falder dopaminen, og så bliver den reguleret til normal. Men så kommer der også en lille krog. Du husker nemlig det her. Og du husker, hvor den glæde kom fra. Jeg vidste for eksempel, at chokoladen den lå i skraldespanden. Og jeg vidste, at den chokolade, den ville gøre mig glad. Men det var meget praktisk i urtiden. Hvor at man for eksempel fandt en blåbærbusk. Og så spiste man det. Det smagte godt. Og så var det jo meget praktisk, at man lige kunne huske, hvor den blåbærbusk var til næste gang.
Problemet for mig, og det er den her kombination, det er, at hvis dopamin bliver nemt og ofte overstimuleret i hjernen, på den forkerte måde, altså et afhængighedsskabende stof, så fanger det fast. Sukker, det frigiver faktisk 10 gange mængden af dopamin, end hvad naturlig belønning vil være hos nogen. Og dermed skaber det en kraftigere minde og ændring. Og det ændrer derfor din adfærd i din hjerne. Og det er faktisk lidt uhyggeligt at tænke på, at det har så stor magt. Sukker giver nemlig store udsving. Og jo større udsving af dopamin, jo større nedfald, altså ryger den nedad. Altså du får et dyk simpelthen. Og det er hjernen simpelthen ikke bygget til. Og de her udsving, de giver for eksempel humørsvingninger. Det giver crasher, der er fuldstændig energi, giver dig lav energi, fordi blodsukkeret også er påvirket. Og derfor søger din hjerne mod det, som gjorde dig glad, og det vil den gerne have igen. Som var dopaminen, som kom fra sukkeret, fordi det var sådan en kraftig virkning. Og sådan fungerer alle afhængighedsskabende stoffer. Lige fra nikotin til koffein til sukker til andre stoffer. Det giver nemlig en kraftig bølge i hjernen. Og den mere primitive del af vores hjerne vil altid gerne have, at du er glad netop for din overlevelse. Og det er uanset hvad prisen er, fordi overlevelse er en første prioritet. Det er derfor vigtigt at forstå, at man derfor ikke bare kan tage sig sammen. For sukkeret har gjort så meget skade på din hjerne nu, og sat dig lidt fast, at det faktisk næsten, eller det føles næsten umuligt for nogen. Men jeg understreger også næsten umuligt. Men det er den her forståelse, som vil være vores superkraft, altså baggrunden for ens afhængighed. Og så kommer vi til hemmelighed 2. Her er den hurtigste måde at lukke den forførende slikmund og skelne mellem lyst og trang. Eller cravings, som også mange kalder det i dag. Og det er sådan, når man er afhængig af sukker, så kommer der kommer sådan en omstrukturering af din hjerne. Den har simpelthen omstruktureret din hjerne og den måde, du tænker på. Og så tror man ofte, at de tanker, man får, det faktisk er ens egen tanker, men det er det egentlig ikke. Så hvis du nu ikke var afhængig af sukker, vil du så have truffet nogle af de valg, som du gør, som du ved er dårligt for dig, som også i nogle tilfælde kan koste dit liv. Og på det tidspunkt, der er det på en måde tvang. Din hjerne har behovet for at genskabe den samme glædelige og dejlige følelse, uden at du har noget at sige længere til det, og den husker, hvor det kommer fra. Og nogle de bliver også bare trigget af for eksempel en duft, eller bare synet af din sofa, for eksempel, ikke? Fordi hjernen den husker, at sofaen, det var bare det bedste og mest dejlige, trygge og foretrukne sted at sidde, når man indtager sit favorit drug-stof. Ikke? Og det er virkelig vigtigt, det er her rigtig vigtigt at lytte til sig selv og sin afhængighed, fordi hvornår skelner det? Og hver gang der kommer en tanke om mad, så prøv at stille dig selv det spørgsmål, vil det gavne mig lige nu? Er det godt for mig? Og det gælder om at være lidt hård. Så jeg har også haft en klient, som sagde til mig også, at det føles som sådan en mini-skizofreni episode, jeg havde, hvor man diskuterer meget med sig selv, og retfærdighed gør sig over for sig selv, at det er okay, og det er det, vi kalder afhængighedens stemme. Du ved, den der, som visker til dig, ikke? Og gør det nu. Du har jo lyst lige nu, ikke også? Ikke? Vi kender den alle sammen, og specielt hvis man er to, som Marie-Louise også er, ikke? Og trækker hinanden ned. Vi trækker os hele vejen ned i sukkerhelvede, og man står der og retfærdigt gør det, fordi det har været en hård, anstrengende dag, ikke? Og prøv at tænke på, at det er allerede, når man bare begynder
at diskutere, at den der diskussion allerede eksisterer, så at man skal ned og købe noget lækkert eller et eller andet, så er man allerede fanget lidt ind i sukkerspiralen, fordi at man allerede, den eksisterer simpelthen, når man bare diskuterer det, ikke? Fordi så har man allerede på en måde lidt bestemt sig, ikke? Og den der følelse, hvis man har, og om der er nogen, der kender den, det tror jeg de fleste gør, kender den følelse med, at hvis man har bestemt sig, man er blevet enig, nu gør vi det, så bliver dagen lige pludselig meget nemmere, fordi at forventningen til det der dejlige chokolade og slik, ikke? Og det får dopaminen til at stige, det der glædestof, fordi man ved jo, at senere, bare lige senere, ikke? Så får man sit favoritdrug, det bliver tilgængeligt, og så får man lige pludselig masser af energi og overskud, fordi man bare ved, at det er der senere. Så prøv nu at forestille dig, at sukkerafhængigheden, det er sådan en lille barn, der står lige foran dig lige nu. Og den vil sikkert have nogle masser af bud og undskyldninger til, hvorfor det er godt for dig det her, og din valg. Men man skal igennem, hvad får jeg egentlig ud af at spise det her? Opnår jeg det, jeg gerne vil ved at spise det her? Hvis svaret det er nej, eller du ikke kan finde svar, så er det sandsynligvis ikke din egen tanke. Og så kan du lige så godt sende den tanke ind på værelset og smække døren af rigtig hårdt, men ordentligt smæk. Og ved at du kan lære det der med at skelne mellem dig og din afhængighed, så vil det faktisk give dig magten til at træffe de der bevidste og rigtige valg for dig, for lige netop dig, og så ikke lade det kontrollere dig eller styre dig. Og det leder os op til hemmelighed 3. Sådan kan du nemt bryde afhængighedens mønster for evigt, og det er helt uden at frasige hyggeaftener. Det er jo en win-win. Ja. Yeah. Afhængighed, det er altså blevet indlært, og det er pakket ind i vores hukommelse, og som efterhånden er blevet en rigtig dårlig vane. Og det er derfor, det er vigtigt, at vi skal erstatte det med gode, nye vaner. Du kan ikke bare sige, stop dig selv, og så slet alle de der chokominder. Vi prøvede at stoppe flere gange, men faldt oftest tilbage i sukkerspiralen. Og der kunne faktisk gå helt fra 2 dage til, når vi blev mere trænet, til helt op til 2 uger. Men I skal også lige huske, at når jeg siger, at stop med sukker, så mener jeg ikke for altid. Men man skal også huske, at man har åbnet Pandoras æske. Den er helt åben, og hjernen, den har ændret sig på grund af sukkeret. Og der er stor forskel på at nyde kage og slik i én aften, og så vende tilbage til den sunde mølle til hverdagen. Og så er der på at spise kage og slik i en aften, og så fortsætte med det i flere dage, hvis ikke uger efter, uden at man er i stand til at stoppe. Afhængighed, det skal tages alvorligt, og det skal huskes på, også når det går rigtig godt. Det er vigtigt, at man får erstattet nogle gode vaner til hyggeaften. Det kan godt være, at du er nødt til måske at tvinge dem lidt igennem til at starte med. Herhjemme har vi fredagshygge, men vi ved også godt, at hvis vi spiser sukker den aften, så giver det en slags sukkertømmermænd om lørdagen. Og det vil det simpelthen sige, at det er fordi, at dopamin er faldet fuldstændig i bund, og vi har lav energi, og vi har humørsvingninger, og det hele bliver faktisk lidt sværere, og vi ved, at vores hjerne vil søge efter det igen. Vi spiser derfor ikke sukker hver fredag, men vi erstatter simpelthen nogle af aftenerne med søde snacks, kager, som ikke indeholder raffineret sukker. Og vi har nogle enkelte favoritter, som vi kører i. Det var svært i starten for os. Og vi vidste simpelthen ikke, hvad vi skulle lave eller erstatte det hele med. Så vi prøvede en masse fra internettet af, og andre, der sagde, hvad vi skulle gøre og alt muligt. Og noget af det var okay, og andet, som vi forsøgte at lave snacks af, det smagte bare virkelig mærkeligt. Men nu har vi fundet vores favoritter, og vi har fundet vores balance nu. Og det er også det, vi rigtig gerne vil hjælpe jer med at gøre også. Find jeres favoritter, så man ikke falder tilbage forkert. Det var hårdt for os, og det tog tid.
Men nu kender vi rutinerne, og det er helt klart en kortere og mere simpel vej. Så prøv lige kort at lukke dine øjne, og tage en dyb indånding. Og forestil dig, at du nu er helt ude af sukker, og du helt selv har den fulde kontrol. Prøv at mærke på dig selv. Hvordan vil du føle, hvis ikke sukkeret hev i dig hele tiden? Vil du føle dig let? Eller måske glæde? Mere i kontrol? Eller måske bare helt vildt stolt af dig selv? Og mere også, hvordan vil du se ud? Hvordan vil du se ud fysisk, hvis du stoppede den her sukkerafhængighed? Og hvad, hvis det kan blive til din virkelighed? Da vi fik kontrol over vores sukker, der oplevede vi, og du må rigtig gerne åbne øjnene igen, hvis de har været lukket. For nu kommer der et slide mere. Vi oplevede netop, at man taber sig lettere. Og det gør man faktisk automatisk, når man stopper med sukker. Det er lidt en automatisk mini-vægttab. ja, for du stopper faktisk lidt med at overspise så mange kalorier på samme tid. Så du vil ikke engang lægge mærke til dit vægttab. Jeg tabte mig en del jo. Og du får mere energi. Fordi når der ikke er plads til sukkeret, så spiser du mere det rigtige. Og det giver altså mere energi, både til at lege, i hvert fald i vores tilfælde med vores bitte pige, komme ud på legepladsen og få bevæget os lidt. Og du føler dig mere mæt, fordi du netop også har smidt sukkeret, ikke? Og spiser en masse andet, som stabiliserer dig lidt mere, både dit blodsukker, og så vil du automatisk også føle dig mere mæt ved at spise noget mere sundt og smide det sukker væk. Og du får også mere næring. Fordi når vi stopper med sukkeret, så begynder sund kost rent faktisk at smage godt. Mm-hmm. Og det her sund kost, det indeholder jo en masse vitaminer og mineraler. Ja, selv de her gode, søde snacks, som vi snakker om, de har faktisk også vitaminer og næring i. Og det er jo altid godt for din krop. Mm. Og din sukkertrang bliver betydeligt mindre, fordi du også har stabiliseret dit blodsukker. Du spiser sundere, og så derfor vil din sukkertrang automatisk blive mindre og mindre, når din krop begynder, og din hjerne også begynder at modtage de signaler, at du spiser mindre, så bliver du ikke så hurtigt fanget tilbage og falder tilbage i sukkerspiralen igen. Det bliver jo betydeligt mindre, når det sukker kommer væk. Og du får også sundere tænder. Det er jo faktisk allerede bevist, at lige så snart at sukker det lander på tænder, jamen så begynder de allerede at destruere dem og lave huller der. Og det mærker vi også utrolig meget på. Vi har sparet en masse penge på de tandlægeregninger efterhånden. Mm-hmm. Og vi er slet ikke til opsyn længere, som vi var førhen. Og dit humør bliver mere stabilt. Og det er igen der, hvor man kan komme ind på blodsukker også, hvordan det rusher baner op og ned, fordi hvis man spiser sukker. Og det er der, hvor at når det bliver mere stabilt, ja, så har du også mere stabilt humør, og ikke lige pludselig er nede i kuldekælderen og lige pludselig op. Det kender vi selv rigtig meget, og det har virkelig, virkelig hjulpet at holde sig væk fra sukkeren så meget, som vi kan. Det har virkelig hjulpet. Og vi har jo kogt det hele ned til, at vi rent faktisk ved, hvad der skal gøres mod det. Så vi har knækket koden. Så vil du have vores hjælp, så kan vi tilbyde et 6 ugers forløb, der hedder Bliv sukkersmart og kom din sukkerafhængighed til livs. Og det er 6 uger, hvor det går ud på decideret, og det er meget overfladisk sagt, men hvor du ikke kommer til at spise raffineret sukker. Men det handler også om, hvad du skal gøre, når det bliver svært, og hvilke udfordringer du kan støde på, og løsninger til de udfordringer. Vi har jo været så meget igennem, når det kommer til afhængighed. Fuldstændig. At vi ved, hvad det går ud på. Og det er faktisk det her, du får
i hele pakken. Du bliver sukkersmart i 6 moduler, Som er selve forløbet. som er selve forløbet, og en lukket Facebook-gruppe, og en ugentlig online session. Og Facebooken går ud på, at du simpelthen kan møde ligesindede, der også har nogle udfordringer med sukkerafhængighed. Så man kan dele erfaringer og udfordringer med hinanden. Mm-hmm. Og vi har de ugenlige online sessioner, hvor vi snakker om de udfordringer, der er i forløbet, som vi kan hjælpe bedre på vej. Både de psykologiske udfordringer, og også de, måske hvad man så skal gøre i mad. Og fordi det er det her til aften, der vil jo altid være en lille gave ved sådan nogle her webinars. Der har vi valgt at give en lille gave oveni, som er en 1-til-1 sektion med mig, hvor jeg simpelthen lærer dig en teknik, som skal hæmme sukkertrangen. Og det er en teknik, du kan tage med hvor som helst, hvor du er. Og det kan være en lille diskret ting, men det kan også være noget, du rent faktisk kan vise andre, som måske er en udfordring lidt ligesom dig selv. Så den er rigtig smart. Og så har vi også en gave mere, bonus 2. Og det er faktisk, der får du 3 opskrifter tilsendt, som er vores favoritter, vi efterhånden har snakket rigtig meget om i dette webinar. Og det er virkelig bare vores favoritter, og dem kan I simpelthen også bare få tilsendt og selv stå og lave. De er rigtig nemme at lave. Og her er faktisk, hvad du får i hele pakken. Bliv sukkersmart i 6 moduler, og en lukket Facebook-gruppe, en ugentlig online session. Og den første bonus, som er den her sukkerhæmmende teknik, som jeg viser personligt til dig. Så der kan også være, hvis der skulle være spørgsmål. Og bonus 2, hvor du simpelthen får de her 3 opskrifter på vores favoritsnack. Og det hele, det har altså en total værdi på 13.088 kroner. Men det er skam også det hele værd. Fordi hvis nu forløbet hjælper dig til at hvordan du for eksempel kan slippe din sukkerafhængighed og skabe et balanceret forhold til sukker. Og det viser, hvilke værktøjer du skal bruge for at gøre rejsen kortere og mindre ubehagelig. Det behøves ikke at være så hårdt og besværligt. Og hvordan du ikke falder tilbage i sukkerspiralen, men forbliver i et godt forhold til sukker, fremadrettet og ubekymret. Og det her, det er jo en livslang lektion på en måde. Så det er jo altså en billig pris, som man lærer fra, og man ændrer sit liv 180 grader. Bare på 6 uger. Så hvis vi har rent faktisk solgt det her forløb, og alle bonusser til halv pris, så vil det stadig koste 6.544. Og det vil stadig være en rigtig god pris, for det er en livsændring. Både for dig selv, men også for de nærmeste, hvis du vælger at tage det med. Men fordi at du er med os i dag, så har vi gjort det sådan her. Du kan tilmelde dig nu for kun 1.997 og få det hele med. Det kræver bare et lille tryk, og ved du hvad, prøv at tænke over, hvad der virkelig er vigtigt for de her små penge her, at komme i et forløb, og virkelig få gjort noget ved det en gang for alle. Og så holder det for livet. Man skal jo tænke på, hvor mange penge bruger jeg på slik og søde sager lige i øjeblikket. Og hvor meget bruger jeg indtaget på et år? Så er det her jo hurtigt betalt tilbage. Og vi har selv været der. Vi har selv været der, som vi har sagt flere gange også. Vi har selv været der. Vi ved præcis, hvordan det skal gøres det her på den nemmeste og letteste måde. Fordi at det er hårdt, men vi har gjort det nemmere for dig. Fordi vi nu forstår, hvad vi skal gøre for at komme igennem det her.
Så det er altså bare, altså at blive sukkersmart, det lyder også virkelig sejt, gør det ikke? Altså, så 6 ugers forløb, kom nu, tilmeld dig, og så klarer vi den her fede rejse sammen. Og der står godt nok, at det er en startdato på den 4. september. Men bare lige for at dræbe alle mulige undskyldninger, du måtte sidde med, så er det et online forløb. Så du kan altid komme til det i løbet af ugen, når du har tid. Og vores ugentlige snak, det finder vi også ud af. Vi skræddersyr det simpelthen til dig, så at vi finder ud af, hvordan det hele passer ind i din travle hverdag. Det skal vi nok finde ud af. Og hvis du måske sidder stadigvæk lidt og er lidt i tvivl, så har vi altså en ekstra en med. Bonus 3. Det er 30 minutter 1-til-1 sparring, som er jo nok 1-til-2 sparring, fordi at det er både mig og Louise, der kan sidde til en værdi af 1000 kroner. Men bemærk, at det kun er de første 5 tilmeldte, der får den her bonus 3 med. Og den kan virkelig være god at sidde i 30 minutter. Det er faktisk rigtig lang tid, 30 minutter til at sidde og virkelig finde ud af. Og det kan være at tale om alle mulige udfordringer. Det kan være om alt, hvad du har lyst til at spørge os om også, hvis det er, at der er et eller andet, du gerne vil, der kan hjælpe dig måske. Eller hvor vi måske rent faktisk finder den fuldstændig grundige baggrund for dit misbrug af sukker. Mm-hmm. For oftest kan der også være forbundet med en følelsesmæssig tilstand, som man har oplevet i fortiden. Så det er simpelthen her, hvor vi rigtig kan gå i dybden, kun med dig. 100%. Men kun de første 5 tilmeldte får denne her fine gave med. Ja, så man skal nok skynde sig lige lidt. Lige den her gang. Så lad os kigge på. Her er, hvad du får. Bliv sukkersmart i 6 moduler. Og du får tilgang til den her lukkede Facebook-gruppe. Og ugentlig online session. Og eller du får også den her bonus, som er den her teknik, der hæmmer sukker. Og den dejlige favoritsnacks, tilsendte opskrifter, 3 tilsendte opskrifter, som er vores favoritsnack, som forhåbentlig kan hjælpe dig. Jeg kunne ikke forestille mig, at du ikke kan lide dem. Og så er der også bonus 3 med de her 1-til-1 sparring, hvor vi simpelthen går i dybden med dig 100%. Så kan vi virkelig skrue ned, eller komme i dybden på. Og det er altså en total værdi, det her er 14.088 kroner. Ja, det skal man jo huske, at hvor meget det ensat koster, uden det her tilbud. For det er altså ikke sikkert, at vi kører det her forløb oftest. Så det er altså, eller hvornår det kommer igen overhovedet. Og måske er prisen allerede steget til næste gang. Så det er altså vildt, hvor meget du sparer ved at tilmelde dig nu her i aften. Tilmeld dig lige nu for 1.997 kroner, og så bliver den sukkersmarte superhelt, du altid har ønsket at blive. Det er det værd. Det er 100% det værd. Og vi skal nok guide dig igennem alt det her. Giv dig selv den nye chance i livet, og så gå til den, tilmeld dig, og så mødes vi snart igen. Forhåbentlig. Ja. Og hvis du stadig sidder og tænker, jeg må hellere lige spørge den jeg bor med, eller det er jo altså alligevel 2.000 ud af budgettet, så vil vi gerne sige til dig, at hvis du tilmelder dig nu her i aften, så giver vi dig simpelthen 14 dages returret, hvor du kan nå at skifte din mening. Så hvis du ikke tilmelder dig her i aften, så forsvinder det her tilbud nemlig. Og det er derfor måske lidt bedre, at man allerede faktisk tilmelder sig nu, og så måske tager beslutningen bagefter. Ja, så får dig tilmeldt, så tryk på den knap, og så glæder vi os rigtig meget til at se jer online, og så skal vi få has på det sukkermonster og få kvalt det en gang
for alle. Ja, og vi glæder os i hvert fald til at komme langt med det. Rigtig meget, rigtig meget. Det bliver så fedt det her. Det bliver så mega fedt. Så tak for i dag, og jeg håber, at det var hyggeligt at lytte med, og så smutter vi nu her, og så tilmeld jer, og så tager vi den simpelthen derfra. Så tusind tak for i dag. Og skriv til os, hvis der... Det kan også godt være, der er nogle spørgsmål nu, eller så skriv til os, hvis der skal være nogle spørgsmål. Endelig kontakt os. Fordi hvis du vil virkelig lave den her livsændrende, altså det kommer virkelig til at påvirke hele dit liv, at skulle slippe det her sukker her. Det betyder meget, for det fylder meget. Ellers, så siger vi tak, og tusind tak, fordi at I gad at lytte med for os. Det var skønt, det var dejligt, og så ses vi snart. Dejlige mennesker. Hej alle sammen. Hej.